skal jeg forklare jer, hvad julen egentlig er. Et juletræ er noget, man danser rundt om, men jeg ved ikke hvorfor. Og så spiser man også flæskesteg. Og under juletræet plejer der at være gaver. Nam. Og så er det tid til at fortælle om julemanden. Kom med mig. Julemanden er oprindelig Sankt Nikolaus, men han er rød og hvid nu på grund af Coca-Cola. For eksempel lige nu, derude 2014 i verden. Den 22. december står der busreklamer med Make it a happy Christmas på Coca-Cola-reklamerne. Og jeg ved faktisk ikke, hvad det betyder. Men noget af det, han rigtig godt kan lide, det er risengrød. Men det er hans livret, det er faktisk fisk. Det er klamt. Og han er fan af Cristiano Ronaldo. Men julemanden har jo selvfølgelig også en chokoladekalender. Så derfor gider han da ikke at vente 24 dage. Så derfor spiser han dem bare på samme tid. Altså, hvem vil ikke gøre det? Nå, men rigtig glædelig jul.